Nu er det jo snart 1. december i år 2025, og så i år 2026 skifter vi nyt år til januar, 1. januar i år 2026. Men man ved jo med overbevisning, at de danske myndigheder har svært ved at overbevise udviklingshæmmede handicappede personer i det danske samfund stadigvæk. Efter år 2007 og frem til i dag, år 2026, det er 23 eller 24 år, der er gået imellem alle disse mange år, udover da vi blev ramt i 2019, covid-19, coronaen. Den varede i 3 år, eller 4,5. Og så har der været en masse problemer sideløbende med, at der har været mange problemer med danske myndigheder. Familieretshuset, Ankestyrelsen, Civilstyrelsen, de danske domstole og retssystem har svært ved at forstå konsekvenserne for deres handling. Og jeg har jo sagt op til flere omgange, at jeg har givet dem så mange chancer i deres arbejde, men de har jo ikke fuldført det, som jeg har bedt dem om i alle disse mange år. Det har forekommet ud over overvågning, tjekke mig på mine kontier, kvitteringer på kontier, hvor jeg har været henne de seneste 6 måneder. Udover at jeg også har fundet ud af, at en tidligere nuværende advokat havde købt et køleskab, og der har været mange andre problemer sammenlagt, udover at man har opsøgt mig nogle gange løbet af de seneste mange år. Så nu har jeg jo sagt op til flere gange, at det sidste chance, sidste advarsel til danske myndigheder, der slet og ret ikke forstår noget af det, jeg har sagt alligevel. Både skriftligt, e-mail og med venlig hilsen, Leroy Mortensen. Hej. Nu er det jo snart 1. december i år 2025, og så i år 2026 skifter vi nyt år til januar, 1. januar i år 2026. Men man ved jo med overbevisning, at de danske myndigheder